Nu har jeg simpelthen kontaktet tre producenter. Royal Unibrew, Stimorol og en medicinproducent, som der producerer medicin med aspartam i. Og det har jeg gjort for, at jeg skal høre om, hvor store mængder, eller hvad mængden er på aspartam, de bruger i deres produkter. Royal Unibrew har allerede svaret, men jeg håber, at de kan uddybe lidt. Så jeg skal nok offentliggøre svarene, når det er, at jeg er færdig med det. Og det er jo interessant, når Arla ikke vil afsløre, hvor meget der egentlig er i deres produkter. Det er også i medierne for tiden. Så hvad har de at skjule? Derfor tænkte jeg meget godt lige at finde ud af, hvad andre producenter eventuelt putter i. Om det overholder grænseværdierne eller ej. Og uanset om det er inden for grænseværdierne eller over grænseværdierne, så er det skadeligt altså. Men vil du ikke selv som forbruger gerne vide, hvor meget der egentlig er i? Så jeg skal nok også skrive til Arla på et tidspunkt og høre ad. For det er ret vigtigt at vide, hvad der egentlig er i, ikke? Vil du ikke også sige det? Så det var en lille update herfra, hvad jeg lige har gang i. Du kan læse mere ind på aspartam.dk og ind på Facebook-siden, på Instagram og på TikTok. Og vi ses i den næste video.